jeg godt. Jeg kan ikke se en skid. Du tilse, at filmen. Ja, den filmer. Kom nu. Næste. Det er én film. Det er én lang film. Den så led ud, den der. Au, au, au. Kom så. Kom så. Det er én lang film. Du skal lave salto. Kom nu, Svend. Ej, er du blevet filmet? Ej, hvor er det pinligt. Kom så. Røsse? Hvorfor lægger du det op? Kom nu, Michael. Okay. Det er ikke et godt sted at have ondt.